Hvordan var det så, da du fik at vide, at du skulle være med? Jeg var rigtig glad. Og Har du sådan nogle clips? jeg øvede mig lidt på at gå catwalk. Jeg håber selvfølgelig, at jeg vinder. Jeg synes, det Men det er ikke sikkert. Det kunne jo være, at de andre var bedre. ja, tror du, du har gode chancer? Det ved jeg ikke rigtigt. De andre er også ret. Hvad betyder det for dig at være med? Det betyder alt. Jeg vil gøre alt for at vinde. Alt. Jeg vil også gøre alt. Alt. Der er Sofie med. Står der ikke Sofie med? De skal være klar til at være dyr om en halv time. Eller pelse. Så må vi hellere gøre os klar. Ja. Og jeg håber ikke, at jeg gør det dårligt, så går jeg ud. Fordi de er så gode venner, og det her det er virkelig rigtig, rigtig dejligt at få med dig. Altså, jeg håber også, en af de andre kan sige det. Jeg synes overhovedet, at de er stanset nu. Vi skal altså klare det her rigtig, rigtig godt, før vi kan komme videre, og en af de andre kan ryge ud. Og vi skal være 2 på billedet. Så er det også, der skal arbejde sammen på det her sæt. Helt enig. Hvordan gik det så? Det gik helt godt. Hvad gør vi? Der var ikke en eneste billede af os, der var godt. Nej, jeg ved det ikke. Men en ting er helt sikkert. Det skal ikke være en af os, der går ud. Nej, det skal det ikke. Så med jeres. Helt fint. Ja, rigtig godt. Jeg tror, vi får de bedste billeder. Ja. Nej tak, jeg har lige drukket. Heller ikke jeg. Altså, hvis I ikke får noget drik, får I ondt i maven, så kommer jeres billeder til at se forfærdelige ud. Vi henter. Stod for mig. Okay. Der er puttet sukker i, bare for at give det lille. Og jeg synes, jeg har lidt dårligt. Nå, Er du syg? Nej, jeg tror bare, jeg har det dårligt i hovedet. Skal jeg få den se? Ja. Yes! Det var godt. Jeg tror, det er skarpest. Ja, Hvor den hurtigt ser skal- skarpest ud. Men hvad med den her? Der er jo de der takke. Ja, jamen det er det, der gør dem ikke så skarpe, fordi den tager lidt igen. Nej, men det gør bare, at den bliver lettere at skære. I stedet for den der glider det jo lidt. Den her, der bliver bare sådan skær. Den der er kommet på hospitalet. Så er der bare en konkurrent mindre. Kun en, vi skal skille os af med. Ja. Måske er den her faktisk skarpere. Og Sofie med. Rose! Sofie med! Hej. Hvad står der? Vi skal lave en reklame for Haribo vingummi. Så må du bare håbe, det bliver kvalt i vingummien. Hvad? Haribo. Fortryllende. Haribo.
en fortrydende oplevelse. Hej du. Det smager fortryllende. Jeg fik at vide, at man ikke kunne se slik. Jeg tror, jeg grinte lidt for meget. Jeg fik at vide, det gik godt. Tillykke! Tak. Det er meget godt. Ja. Jeg skal tisse. Hej. Vi tænkte lidt på, om du vil at træne lidt. Så, Og jeg har spændende muskler lige nu. men det er jo netop derfor, at man skal træne. Man skal jo træne de der muskler, så de kan blive endnu større. Okay. Skulle vi bytte lidt? Fint, jeg tager væk. Så træner jeg lidt.